Murermester Hans Wind har mere end 20 års erfaring inden for byggebranchen. Ja, det er ved Murermester Hans Wind. Firmaet udfører alt fra mindre reparationer og tilbygninger til totalentrepriser med styring af hele byggeprojektet. Firmaet har kvalitetsbevidste medarbejdere og et godt netværk af pålidelige samarbejdspartnere. Murermester Hans Wind har gennem årene samarbejdet med en lang række arkitekter og bygget parcelhuse i vidt forskellige størrelser og stilarter. Alle husene er individuelle og bygget ud fra kundens ønsker om udformning og materialevalg. Når murermester Hans Wind står for tilbygning til huset, er det en garanti for, at det færdige resultat fremstår som en harmonisk helhed. Firmaet har også deltaget i større tilbygningsprojekter som Sognegården i Vojens. Og murermester Hans Wind har stået for en stor del af fagentrepriserne på Hammerlev Sognegård. Og én ting har de mange forskellige byggeprojekter til fælles: den gennemførte kvalitet.